blik udenfor. Han er med grøde tom, tror jeg. Ja. Skal jeg pisse af bange, mand. Der er han. Hvad hedder det? 210 nede ved bilen. Han gik fra højre mod venstre. Der var jo i hvert fald en. Er du lige ud? Ja, jeg ved det. Jeg ser ham. Jeg ser ham. Han løber ud, han løber ud i bilen. Sæt dig ind i bilen, Spasser. Sæt dig ind i bilen. Der er to. Godt. Det er lige noget til at skifte plads.